Okay, så det her er bare en kort video, hvor jeg spinner 3 gange på beasthjulet. Det her er det første gang. Jeg går bare efter at få den normale epic. Jeg har ikke så mange shots til den her. Den der jeg godt vil have. Og jeg får 4 shots til legendary. Okay, næste spin. Okay, ja. Så jeg sagde det før, at jeg bare gik efter jo den der epic. Og nej, jeg tænker, det er den eneste, jeg næsten kan få nu. Jeg har synes allerede. Oh my god. Pisse irriterende at få den. Igen. Skip. Væk skip, sådan igen. Det er sidste gang nu. Så det smed. Det er godt. Håber jeg. I får. Kom nu, synes please. Please nu godt. Oh my god. Okay, vi fik lige lidt flere, og vi fik duplicate. Så lad os lige spille igen. Okay, kom nu. Kom nu, søster. Kom nu, lige med nogle shots, søster. Det bliver så rart. Kom, nej. Okay, godt. Let's go. Okay, sidst. Hej.